Let's go back. Da, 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 da. Der er koldt udenfor, Kasper. Ja, god det så. Næsen den løber. Hvor skal vi starte? Jeg synes, jeg har lavet noget her, mens du har været væk. Du bor jo ikke hernede på værkstedet nu mere. Og vi har snakket om, at vi skal have en anden støddæmmer på. Så har jeg været ved at lave en støddæmmer lidt om. Jeg tænker, du lige skal prøve at se. Du bliver nok nødt til lige at fortælle os lidt om, hvorfor du har lavet den om og så videre også. Er du klar? Jeg kan da ikke gøre for min næse løber lidt. Det ender med, at jeg er nødt til at gå ud og snyde min næse. Busnæse, hvad hedder det? Kenneth. Du sidder og fortæller os om de der bagstøddæmmer. Den ene den der er meget kortere end den anden. Hvorfor er den det? Ja, det er fordi, at på fabrikken, der satte de den her i forlængeren. Så den er forlænget i forhold til den anden. Nej, den her, den er ligesom, når man bestiller den. Kasper, han kommer lige med en varenummer nede i bunden. Den er den længde, man får den i. Og den her over, den har vi lavet lidt om. Jeg har lavet den lidt om. Man kan sagtens bare sætte den her på. Så kan den kun bruges på sidestøttefodskuteren, fordi den er noget højere end den originale støttedæmper. Og det er du helt sikker på? Så. Hvad siger du? Det kan sagtens. Det kan den ikke. Prøv at se. Ja, man kan sagtens det her. Det kan jo godt lade sig give sig. Men den står ikke ret godt, scooteren. På centerstøttefoden. Så hvis man sætter den her på den her, så skal man bruge sin sidestøttefod i stedet for. Eller den står i hvert fald bedre på sidestøttefoden. Ja, den kommer til at stå og tippe lidt på centerstøttefoden, når man sætter sådan en der på, der er lidt længere. Man kan sige, at hvis man har pillet centerstøttefoden af, det er jo lige meget. Så kan man sagtens bruge den. Man kan også godt bruge centerstøttefoden, men jeg synes bare ikke lige, det er sådan. Nu har vi også fået malet centerstøttefod, så nu skal vi også bruge den. Altså, den vil jeg have på. Kasper, jeg har, mens du har siddet oppe ovenpå og hygget dig, så har jeg faktisk lavet noget om. Ja, spændende. Så jeg sådan en har fået og lavet om. Så den er en lille smule længere end den originale. Det er ikke ret meget. Okay. Så du kan se det stykke, der er her. Det er fjernet på den her. Er det bare lige? Ikke helt, fordi man er nødt til at skal have boret op igennem den nederste del af støddæmmeren, og så have drejet gevind i det. Så man kan godt gøre det, hvis man har nogle snittapper og en søjleboremaskine og noget, så kan man godt lave det om. Og man kan sagtens gøre det. Man skal bare have en søjlebom. Man kan se det der, kan man ikke? Jo, men du kan jo se, der har boret igennem her. Og så drejet gevind. Det er der ikke normalt i dem. Så kan man fjerne det stykke der. Okay. Og hvis nogen vil vide det, så er det 12 mm gevind, og det er 1,25 stigning. Men skal vi ikke lige prøve at sætte den her på i stedet for? Jo. Det er jo noget stolt ved, du ikke lige vidste det. Falder den bare ikke ned, Kenneth. Selvfølgelig falder den ikke ned. Og hvad siger du så? Så er den en lille bitte smule højere end den originale. Ja, det er ikke ret meget. Det passer fint. Så lige sidste fod. Det passer bare rigtig fint. Så er der en hel masse, der vil sige, at der skal støtte for på og sådan noget, men det er det samme en gang til, så kan vi ikke bruge vores centerstøtteben. Og det vil vi gerne. Ja. Hvis ham, der vinder scooteren, som eller Kasper hende. sagde, eller hende, ja, vil have lavet om, jamen, så er det jo bare at pille den her af og købe en ny. Eller sæt alle de hijacker og støddæmmer for højre på, man har fået lyst til. Yes. Nå, okay, nu sidder jeg lige og kigger lidt på de dæk der. Der har egentlig været, nu har vi lige udgivet et afsnit, og hvad enden tro med de goddamn dæk, så er der nogen, der ikke rigtig kan forstå, at fordækket det vender, som det gør. Så tager vi lige en snak. Det tror jeg også, vi har snakket om på den første PGO, vi lavede. Jamen, jeg tror, vi snakket om det på alle projekter, vi har lavet. Nå. Måske bortset fra Joggen. Men på derbyen var det også galt. Der var det også galt. Omløbsretningen, det er den vej. Så medmindre vi skal bakke på scooteren, så skal dækket vende sådan her. Det er jo ikke noget, vi har bestemt. Det er Michelin. Ja. Altså, jeg kan godt føle, at det ser spøjs ud. Det synes jeg også. Så en ren
visuelt. Det vil være flottere, hvis det vender om. Ja. Og det er det samme her bagpå. Så de skal altså vende sådan lidt baglæns i forhold til hinanden. Men det har vel noget at gøre med, hvordan den fordeler vand og dot. Ja. Det er noget, vi ikke rigtig er så kloge på, så det vil vi helst ikke gøre så kloge på heller. Det blev fint med den støddæmmer der, var Kasper. Ja, det blev godt. Men hvorfor har du så skruet den ned? Det er for, at den er stram, sådan at den ikke er så blød. Du tænker ting, du ikke skal. Okay. Nej. Jo. Nej, altså, alle kan lide en hård fjeder. Sådan er det. Du ved det. De støddæmmer her, de er meget bløde, når man får dem hjem, fordi at den sidder helt heroppe. Den er slet ikke spændt ned på fjederen. Så jeg har bare spændt den helt i bunden. Fedt. Ja. Hvad skal vi ellers lave i dag, Ken? Ikke mere. Så skal vi bare hygge. Godt. Stay tuned. Ken, siden sidste gang, der har vi rundet 20.000 subscribers på vores YouTube-kanal. Ja, det er vi glade for. Meget glade. Se de vilde billeder på vores Facebook-side. Ja. Hvor vores kolleger, de tager røven på os, for at sige det rent ud. Vi har i hvert fald ikke lige regnet med, at vi skulle have kage, og de tager røven på os. Det var... Det var sgu skægt. Ja, det var fint. Det var rigtig fint fundet på. Der gik lige lidt, før jeg lige fattede, hvad fanden der foregik. Ja, det... Vi skal også lige have kigget på det der nummerpladelys. Det skal vi have lavet noget strøm til, Kasper. På en PGO, normalt, der sidder alle ledningerne til blinklysen, de sidder samlet hernede under. Og nu tænker jeg, at vi har sådan nogle fine, lange ledninger på dem her. Så vi trækker dem op, og så samler vi dem heroppe under. Det synes jeg, vi skal gøre i stedet for. Og mange, der er et par stykker, der har spurgt, om ikke du trænger til at blive klippet. Jo. Men det er svært i de her coronatider at blive klippet. Det må man sige. Ja, desværre. Glæder mig til at blive klippet igen. Jeg ville have taget hue på i sidste afsnit, men det fik jeg at vide, det var en dårlig idé. Så det droppede vi. Nu er spørgsmålet, Kasper, om vi skal... vi må hellere gøre det her færdigt. Enten så skal vi bygge blinklys på foran nu, og så skal vi lige vise lidt omkring, hvordan man gør det med blinklysrelæet, når man sætter den type blinklys her på. Ellers så skal vi sætte nummerpladelys på, og så springe tilbage. Ellers skal vi gøre blinklysene færdige, når vi er i gang. Er du klar? Ja, jeg er klar. Vi skal ligesom have sat nogle blinklys på foran. Hvad tænker du selv? Jeg tænker, nu er jeg lige inde og kigge lidt på den gamle hot, fordi jeg godt fornemmede, at det var der, vi var på vej henad. Kan vi ikke vælge en placering, der minder lidt om den? Det tænker jeg godt, vi kan. Jeg synes, det er næsten det eneste logiske sted at sætte den. Så altså heroppe under styrskjoldet. I en eller anden sted. Men man kan da godt lave dem, så de sidder deroppe, hvis du gerne vil have dem til at sidde deroppe. Så sidder de så ikke næsten pænere hernede. Nu gør du bare, hvad jeg synes. Men helt heroppe, så bliver de da bare ikke ret synlige. Jamen, prøv lige at gå med ind og se den anden, hvor den sidder. Så sætter du nu bare deroppe, Kasper. Jeg kunne ikke huske, de sad der. Jeg er sikker på, at de sad hernede. Så sætter vi dem der. Ja, det er fandme fedt. Trænger lige sin klud. Har vi solgt nogle af de der? Om vi har solgt nogle af de der SPDLN hoodies? Ja. Ja, efter du begyndte at gå i den og komme på videoen, så rykker det.
sådan skide pænt. Nej, jeg tror sgu da op, jeg pillede det af den anden. Okay. Kasper, så fik vi sat de her blinklys på. Det gik der lige lidt tid med at få det sat på. Vi har lavet nogle bøsninger herinde, vi har skåret skrå. Ja. Fordi det, vi har sat dem på, det er skrå her. Det er lidt ligesom, eller det er ligesom vi lavede det på den første PGO, vi lavede. Så nu er de sat på. De blinklys her, vi har valgt, det er sådan nogle, hvad du kalder det? De løber. Ja, det er med det her dynamic blinklys, der lyser ligesom når man ser en moderne Audi. Ja, eksempelvis. Det er ikke en Audi det her. De blinklys, vi har valgt at sætte på, der følger der sådan nogle modstand her med. Man kan sætte på ude i blinklysene. Ja. Og så sætter man en på ved hver blinklys, og så sætter man det bare over i de ledninger, der kommer fra ledningsnettet. Og så virker det. Man kan købe mange andre, hvor de her de ikke følger med. Og så er der en nem måde at lave det om på, når man ikke har dem her. På sådan en PGO her, der har man en blinklysrelæ, der sidder i det her stik. Så piller man relæet af, og så på en PGO, der tager man de to ledninger her, den orange og blå og hvide, og dem sætter man sammen, så man ikke har noget blinklysrelæ på. Nu skal vi jo ikke lave det sådan, så hvis vi nu lige kunne snyde lidt for ikke at ødelægge vores stik, selvfølgelig også sætte den i fra den anden side, det her måske også smartere. Sådan. Så virker det sådan her. Så skal vi næsten lige prøve at klikke speedometeret i og se, hvad der sker. For der sidder jo en almindelig pære deroppe i, Kasper. Om det går fuldstændig kluder. Nu længer han til begge sider. Ja, det er fordi, der er den pære her i. Så kan det være, at du lige skal komme herop. Når man gør sådan her, ved bare at lade strømmen løbe igennem her. Når man så klikker sit speedometer på, så fordi der sidder en pære heroppe i, så kan han ikke finde ud af det. Så er man simpelthen nødt til at tage den her, og så pille pæren ud. Så har du ikke nogen indikator på speedometeret. Og så blinker det stadig fint. Kan den til den anden side? Jeg synes altså, det kan noget af det. Ja, det er da mega fint. Så det er måden. Af med relæet. Sæt de to ledninger sammen heroppe. Og pille pæren ud af speedometeret. Så kan man bare koble de blinklys direkte på. Hvis man køber den dyre version her, som vi har taget til den her, så kan man godt have sin pære i heroppe i hvert fald. Whoop. Så skal vi bare lige have alle de der modstand sat på. Og dem sætter man simpelthen bare imellem det, hvad skal man sige, det eksisterende stik. Ja. Til det gamle blinklys, og så det nye blinklys. Kenden. Kasper, what's good? Ja. Nu har jeg sat alle de der modstande på. Fedt. Eller. Hvordan fik du det til at sidde om bagpå? Vil du snakke lidt om det? Eller? Jamen, det er bare sat på samme måde. Altså, det kan nærmest ikke sættes på forkert på det her. Det er virkelig nogle... Altså, det er et fedt sæt blinklys. Når det er sat på, så kan man have pæren i speedometeret, og man kan have sit originale relæ på. Så har man stadigvæk den lyd, som relæet den giver. Og du har indikatoren i speedometeret. Det synes jeg faktisk er rigtig fint, Kasper. Det var meget tilfredsstillende. Nu har du fat i det der speedometer-show. Det skal være rødt. Ja. Fedt. Det skal jo passe til vores kaliber. Ja, det er rigtigt. Vi skal have noget, der passer til kaliberen. Ja. Folk de har allerede nu været rigtig gode til at kommentere inde på YouTube om det, der kan være rigtigt, der skal sidde røde kaliber på. Det kan det lige indtil videre. Nu må vi lige se, hvordan
det spiller sammen alting, når det lige bliver samlet lidt mere. Er det helt galt, så må vi jo finde ud af, hvad vi gør. Men det kan være, at den bliver lavet om senere. Indtil videre går vi lige med rød. Hvad er du så ved at lave nu? Ja, det er ved at lave noget strøm til vores nummerpladelys. Og det her er jo valgt at trække ind igennem baglygten. Så havde jeg lidt håb på, at jeg havde et mindre stik end det her. Men det havde vi ikke. Nu sætter vi lige sådan et på. Altså det gammeldags klikbens type. Ja, de fungerer jo fint nok. Det var bare fordi, jeg godt kunne have tænkt mig, at der var lidt mindre. Og den skulle nede blive varm, den LED-pære derinde, så der er nok ikke nogen ko på isen, vil have til. Vi har det til at ligge derinde. Nej, det skal der ikke. Det blev fint med dem her på, Kasper. Det synes jeg godt nok. Ja. Det er sjovt at se, når forskærmen den kommer på. Det er lidt optur, vi fandt ud af, hvordan man får 6'eret på. Jeg er også noget pænere, de fælge. Ja, det er. Nu har vi tank. Vi har blinklysene lavet. Skal vi sætte grebene på, inden vi skal lave LED? Skal vi sætte dem på? Finder du dem? Ja. Ja. Det tror jeg altså, det var en god idé, du fik her med at male de greb her. Ja, dem valgte vi lige at få malet dem her. De er rigtig fine. Ja. Man ser det ikke lige som det første, men... Vi har lavet træls ting i dag. Det har ikke været det nemmeste. Nu er det jo optag dag nummer 2, og nu er vi klar til at gå i gang med det LED-show her. Ikke spændende. Nå, hvad finder du ud af? Fandt du en slagplan? Jeg tror lige, vi prøver at se, om vi ikke kan løje de her bånd sammen. Nu når vi desværre ikke har de rigtige hjemme. Ja, altså ideelt set, så ville vi jo hellere have haft, at de var dobbelt så lange, og det... Men lad os nu se, om det ikke lykkes, Kasper. Det hele. Det kan være, at du lige skal finde vores limpistol frem. Ja, vi har endelig fået en limpistol. Det ligger inde på hjemmesiden allerede nu. Og den skulle jeg bare varme opkendt. Jeg gør bare det. Ken skal hjælpe dig lidt med det der. Nej. Hvad så du gør nu, Ken? Så piller du tapen af. Nu piller jeg bare lige tapen af, og så klister vi det på, så godt det kan. Og så borer vi huller og stripser det også, fordi det bliver udsat for vand og salt. Og det er hårdt ved det at sidde hernede. Men hvis man ikke stripser det, så falder det af. Ligesom man ikke holder det. Ej, man kan sige, at det der tape, det er godt nok, hvis det skal sidde indendør. Det er næsten lige, Kasper. Det er lige sat på, ikke så man siger? Ja. Nu når det skal være, så tror jeg godt, det kan være lidt bekendt. Nå, Kasper, så må vi hellere få det her stripset fast, hva'? Ja, vi blev lige afbrudt. Vi har lige været et smut ud og slå katten af tønden ved Fejrefastelavn her i dag. Jeg har haft lavet lidt konkurrence omkring det. Igen, se de vilde billeder på Facebook. Ja.
kan man håbe, det ser godt ud, når det kommer på. Det må vi håbe, Kasper. Så er der stikben til dig, Kenneth. Tak. Nå, og vi har ledninger heroppe til det, vi skal have ovenpå. Eller oppe bagved. Det skal vi også have stripset fast og klipset og gjort ved nu. Det kan da faktisk godt være, at de andre, vi satte på, og Kasper, det bare var 30 heromme på den anden. Det tror jeg, det var. Det er mega godt, det der. Så jeg synes, er der sket lidt med det tape der, siden vi lavede det første gang? Det ved jeg ikke. Og her blev vi så enige om, at vi bare lodder ledningerne på, fordi det skal man jo ikke pille af. Nej, det er jo fastmonteret del af stillet. Sådan noget som det her, der kan alle altså være med. Ja, det kan alle lave med her. Og hvis man ikke er så tryg i det der med at lodde og sådan noget, så kan man jo bare lave det med stikben. Ja, det kan man sagtens. Hvor tænker du, de Topcon-kontakter, der skal sidde igen? Det er du lige ved at... det var ellers fedt, men der er bare et stille inde bag. Skal de ikke bare sidde herovre, ligesom vi har gjort på den anden bygget? Da. Og sidder de rigtig fint. Men så kunne vi jo godt tænke os at lave sådan, at vores unge modtager på den her fine maskine, han kan lade sin telefon. Og der kommer telefonholder på os og alt muligt lækkert. Det kunne godt være, at det godt kunne sidde her. Er det vil lidt tilfredsstille herren? Ja, men det er fint. Fint. Det bliver næste gang. Ja. Ken, skal vi lige runde den her af, så vi kan gøre det til et afsnit, og så... og så blød. Kenneth, vi når ikke mere. Gassen er gået af ballonen. Det er slut for i dag. Vi når ikke at få LED'en lavet færdig i det afsnit her. Næste gang, så laver vi alt LED-lyset færdigt, og vi sætter kontakter på herovre. Og så skal vi have et ladestik til telefon, og vi skal have et ladestik til telefonen under sædet. Og så tænker jeg, at vi skal have noget kuglespoiler på. Det tænker jeg, det er det, vi skal prøve at se, om vi kan nå næste gang. Ja, indtil næste gang, så hold den her. Vi kommer snart med vores lille Instagram-konkurrence. Smid et billede. Speedline VP. Så kommer vi lige til afsnit og ruller det ud. Ikke? Jamen. Tusind tak, fordi du har tid til at hænge ud med os. Nu vinker jeg lige en gang til. Ja, vi ses. Peace.